Hej med dig, din frækkert. Hej. Fed julefrokost, hva'? Mm. Nej, jeg håber altså bare, at de snart spiller den der Last Christmas igen. Den kan jeg godt lide. Ja, okay. så du er single, eller hvordan? Nej, jeg er faktisk gift og har børn og hele muligheden, så... Nå, ja. Okay. Hvorfor er det, du spørger om det? Nå, nej, men det var ikke noget. Er du okay? Nå, ja, det er jeg. Nå. Okay, du kan godt få et lille kys på kinden, hvis det er. Undskyld mig, men hvad fanden er det, du står og siger? Nu er jeg ikke helt med. Hold da kæft, mand. Tænk, jeg engang havde set den komme. Eller det ville du nok gerne have haft, dit perverse svin. Altså, det var ikke meningen, jeg skulle gøre dig ked af det eller noget. Jeg troede bare, at... Nej, det siger de sgu alle sammen. Hvad? Ja, hej, taler jeg med Ekstrabladet? Okay, vent nu lige lidt. Ups, det var vist den karriere, din gamle klamme mand. Køb din helt egen MeToo-stilting i dag og vær med til at udrydde alle de klamme perverse magtlederlige lortesvin, der er i vores samfund, a.k.a. mænd. Sig det så! Jeg kan hermed bekræfte, at MeToo-stiltingen virker, da jeg lige har mistet hele mit livsværk. Var det godt nok? Jeg vil bare gerne hjem nu. MeToo-stiltingen, din vej til toppen.